velkommen til november måneds challenge. Denne gang byder det på high jump, max højde og long jump, max længde. Det er så den totale score her, det vil sige centimeter, der bliver lagt sammen. Dem, der så får flest centimeter, vinder så denne måde med sin challenge. Jonas vil lige forevise en high jump. High jump. Her, Mads, du bliver bare ved med at stable indtil man ikke kan. Man står i stående her, når man gang går lidt ned i knæ, men det er altså... Yes. Der er ingen tilløb til det. Nej, ingen tilløb. Op og være fuldt ekstenderet her, før det tæller. Yes. Det Jonas fik her så, bliver de snydt og målt op. Han kunne kun hoppe 78 cm. Det er Jonas' totale score. Ja, det var ikke bedre. Long jump. Det er fra spidsen her, der hvor den står, der måler man til. Er du klar? Nu gang på lidt ned igen. Ingen tilløb stadig. Det er helt godt. Yes. Så der er kajle. Yes. Det var lige her. Der måler vi så op. Så er det der. Det blev 2,10 meter. Så Jonas har hans totalt, det er 78 cm plus 2,10 meter. Det giver 288 cm. Så enjoy, der er fri slag, vi må tage alle de besøg. God nøjelse.